mest Santana i verden. Jeg blev helt forvirret, da det var hun sagde, at det var Santana. Nej. Det var bare fordi, at basen var myggegal. Og så når hun sagde det der, så hørte jeg ikke rigtig, så kom det bare, og Santana. Så tænkte jeg bare, og Betty skal der ikke ind nu, vel? Nå ja, der er en eller anden, der hedder Santana, der også hedder. Så sagde jeg, tænkte jeg, nu kan jeg ikke lide den. Den har stjålet bedst navn. Hvad? Nej, for Betty har Myggelbjerg Santana. Jamen, jeg har lige været deroppe med. Så bruger du mig bare, hvad han er. Hallo, jeg skal lave staller. Ja. Jeg synes det er også sjovt, at står der vandt over den her, den der LED, og så synes hun op i LG'en bagefter og bliver sådan efter. Åh, det er godt. Lille ikke? Den er bare. Ja, og du kan lave de sygeste vendinger på Lille By, og den tager det bare. Den er så og Lille hun selv. Ej, Det var godt. Og det var en dejlig anden fase til Lina og Diamant.